Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg unboxe mine nye hjemmesko, og så også en sweatshirt. Ja, jeg tror det var en sweatshirt. Jeg kan ikke huske. Og så skal vi starte med at få det her op. Her sådan. Det er godt nok flot, eller... Her var sweatshirten, ja, der var en sweatshirt. Okay, vi kan lige få lov til at starte med at se den bagfra. Det er den bagfra. Hvad står der? Super good day, har du så den forfra. Og den her sendt ned på. Der står How to dream big. Er det ikke nice? Det synes jeg. Og så skal vi videre. Er I klar? Nej. Jeg ved godt, hvad det er. Nu sætter jeg ham frem. Oh my god. Nu er klar. Jeg bliver også lige kigge. Nej, hvor er det sødt. Og her kan I se mig prøve dem. De passer perfekt. Og her kan I se mig med sweatshirten. Sådan her ser jeg altså ud forfra. Og sådan her bagfra. Nu ved jeg ikke, om man kan se mig. Og jeg har selvfølgelig stadigvæk dem her på. Tak fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe. Hej hej.